Det er blevet nat, og hele verden er dækket af en dyb, rolig stilhed. Du ligger i din seng, lige der, hvor du føler dig allermest tryg. Mærk, hvordan dynen holder om dig, ligesom et varmt kram, og der er intet, du skal nå. Der er ingen steder, du skal hen, og det eneste, du skal lige nu, er at mærke dit eget åndedræt. Træk vejret ind gennem næsen, og pust langsomt ud gennem munden. En gang til. Ind og ud. I aften skal vi på en særlig rejse. Vi skal op til Himmeldalen. Forestil dig, at du træder ud af din seng, men dine fødder lander ikke på gulvet. De lander på en blød, varm sky. Det føles som at gå på det fineste, tykkeste tæppe, der findes, og hvert skridt du tager, gør dig mere og mere afslappet. Dine ben føles tunge, og dine skuldre synker helt ned på plads. Langsomt bevæger vi os opad. Du behøver ikke at gå, du svæver bare afsted. Og mens kærtegner natten vores ansigt med en blid brise. Vi bevæger os gennem et hav af stjerner, som lyser med et blødt gyldent skær. De viser vejen for os, helt op til Himmeldalen. Himmeldalen er et sted, hvor alle drømme bor. Her er luften sød og ren, som duften af nyvasket sengetøj, der har hængt ude en sommernat. Alt er badet af måneskin, og det gør alt omkring os trygt og velkendt. I midten af dalen står de største træer. Deres blade vugger i takt til en usynlig musik, og det er her, vi finder ham. Den store bjørn. Under en stor beskyttende gren ligger en varm og stor bamsebjørn. Han er ikke en bjørn, der bevæger sig meget. Han er den mest afslappede bjørn i hele verden. Han har fundet sig en seng af blødt græs og har allerede lukket sine øjne. Og hvis du lytter helt tæt efter, kan du høre en meget svag og søvnig lyd. Det er en tryg og rytmisk lyd, der får en til at slappe helt af. Han er så tryg, at han bare ligger der og er helt i fred. Og han inviterer os til at gøre det samme. Han ser så varm ud, at du næsten kan mærke hans varme helt herhen, hvor vi står. Du ligger der ned ved siden af den store bjørn, og her er så roligt, at du kan høre alt. Du lægger forsigtigt dit øre mod ham, og kan høre hjertets banke. Dybe vejrtrækning. Himmeldalen passer på dig. Der er ingen uro her. Ingen tanker om i morgen. Kun nuet. Kun denne varme bjørn. Og kun denne bløde seng. Mærk, hvordan din krop bliver tungere og tungere, og dine fødder slapper af. Dine knæ slapper af,
og din mave er helt blød. Dine hænder hviler tungt ved siden af dig, og din krop ved præcis, hvad den skal gøre. Den ved, at det er tid til at hvile. Nu begynder vi langsomt at glide tilbage. Det sker helt af sig selv. Vi tager ikke afsked med Himmeldalen, for vi kan altid komme tilbage hertil i vores drømme. Vi svæver stille nedad igen, gennem stjerneskæret, gennem nattens ro og hele vejen ned, til du lander blødt i din egen seng. Dynen tager imod dig med det samme. Din hovedpude er lige så blød som en sky i Himmeldalen, og alt er præcis som det skal være. Du er tryg. Du er varm. Du er klar til at drømme. Bjørnen fra Himmeldalen er der stadig. Hvis du kigger forsigtigt op gennem dit vindue, kan du se den største bjørn af dem alle. Stjernebilledet Storebjørn. Deroppe på den mørkeblå himmel ligger den og lyser helt roligt ned til dig. Den ser præcis ud som bjørnen i dalen. Stor, varm og fuld af ro. Himmeldalen passer på dig. Bjørnen sover. Og du skal også sove nu. Det er tid til at lukke øjnene. Alt er stille. Alt er godt. Godnat og sov rigtig, rigtig